sorry. What up? I dag jeg spiller noget Agar, som I kan se. Fucking fed computer, mand. En Asus. Og sådan noget mega sejt tastatur. Men ja, jeg har tænkt mig at spille Agar på. Så hvis jeg lige... Har jeg en rigtig fed baggrund. I må ikke se min kode. Det er bare læse styre. Hvad fanden? Går du op, mand? Styre. Og jeg vil selvfølgelig bare normalt FFA-mode. Og så ser vi, hvordan det går. Jeg kan se, at jeg er ret god til det. Som I kan se, jeg er lidt god til det, så I kan bare blære mig. Vi kan følge med os. Fodbold. På top 10, mand. Som I kan se, er der et virkelig fedt leaderboard. Så vi kan se det. Og så vil Lasse styre. Han ligger fandme på en god plads, han gør. Håber I ser det min video. Jeg har ikke fået GoPro endnu, men jeg kan ikke finde det, men jeg prøver seriøst. Jeg prøver så godt jeg kan. Hvis vi går ned og æder ham. Jeg går ned og ham der Austria, så er det fandme på, mand. Så vil jeg sige, så er det GoPro. Austria. Så ikke større ham. Vi spiller os ikke. Vi æder Austria. Vi æder ham. Æder ham med kuglens navn, mand. I kongens navn og kongens penis. Hvorfor lækker den? Tak. Juraj. Jeg håber, I kan se godt. Jeg prøver at gå ned af ham der. Men han gider ikke. Hvis jeg fandme får noget. Hvis jeg får ham.
så vil jeg skrige. Og det ved vi. Ja, nu vil jeg spille noget, der hedder Agasit. Agasit. Og så vil jeg være kommet frem. Øjner. Skal vi lige se, hvad der sker. Vi skal sgu da hedde OMG, og hvad fanden sker der så? OMG, øjner. Klamt nok. Og det er fint nok. Og det er det, at man vokser hurtigt. Så hvis jeg bare kan nu. Bum. Ja. Åbner nu videoen. Ja. Nu ved I jo godt, at jeg lavede den der Lasse er på vej til skole. Ikke? Og så synes jeg, at jeg skal lave en ny video, hvor Lasse kommer hjem fra skole. Der er egentlig frikvarteret, hvor jeg kan se, at jeg laver det der. Når vi ses, håber I nød videoen. Hej.